Jeg tror, at ergoterapi er det eneste fag sådan inden for social- og sundhedsområdet, og sådan set også beskæftigelsesområdet, som har aktivitets- og videnskab som omdrejningspunkt. Noget af det, som jeg synes, ergoterapeuter de kan i forhold til psykisk syge, det er jo lige præcis det der med aktiviteter. Aktiviteter er omdrejningspunktet og en livsnødvendighed i forhold til at have og strukturere og organisere en dagligdag, eller bare i det hele taget have et livsmønster. Og der er rigtig mange af dem, der er psykisk syge, som faktisk jo på grund af deres psykiske sygdom har svært ved at indgå i aktiviteter. Og aktiviteter er vejen til forbindelser med din omverden. Det er vejen til at have forbindelse med andre mennesker. Så derfor har de jo et rigtig stort problem. Og der er ergoterapeuter altså skide dygtige til, fordi vores kerneområde det er aktiviteter, og finde ud af, hvad det er for nogle aktiviteter, der kunne være væsentlige og værdifulde for dem at indgå i, og bruge nogle af hverdagslivets aktiviteter til at skabe forbindelser. Jeg blev meget fascineret af en ergoterapeut, som kørte nogle gruppeaktiviteter for nogle kvinder, som led af posttraumatisk stress eller depressionssymptomer oven på nogle voldsomme traumer eller trafikuheld, de havde været udsat for. Og noget af det, jeg oplevede i den der gruppe, det var, at den her gruppe, det var silkemaling og nogle kreative aktiviteter, de lavede, som havde sådan en terapeutisk værdi. Men det, jeg oplevede, de her aktiviteter gjorde, det var, at de blev en kontekst, hvor kvinderne de udtrykte deres følelser, hvor kvinderne opbyggede forbindelser til hinanden, hvor de skabte viden, og hvor de udviklede færdigheder i forhold til at genfinde sådan ny mening eller formål med deres liv, efter at de havde fået funktionsnedsættelser eller sårbarhed på en måde. Og da jeg var en del af det, så tænkte jeg, det der med at have sådan nogle kreative aktiviteter, hvor så betydningsfulde ting sker, det vil jeg også lave. En typisk dag, den kunne se sådan ud, at jeg måske starte dagen med at have et møde med et bostøtteteam, som for øjeblikket har en rigtig dårlig beboer, der er meget psykotisk, og som har brug for at lægge sådan en strategi for, hvordan snakker vi med den beboer, der har det rigtig dårligt, hvordan snakker vi med de øvrige beboere, som har svært ved at rumme det. Så kunne jeg måske have et møde med nogle af de projektledere, som har projekter i organisationen, en ergoterapeut og en fysioterapeut. Der kører et idrætsprojekt, der kører et projekt omkring sindslidelse og sex. Så kunne jeg måske få besøg af en bruger eller en borger, fordi min dør den står åben hele tiden, som gerne vil dele stort og småt med mig. Det kan være, at de lige er kommet tilbage fra hospitalet. Det kan være, at de gerne vil klage over priserne på maden er steget. Det kan være, at de gerne vil klage over en kontaktperson, eller i øvrigt bare dele nogle gode idéer med mig til noget fælles undervisning. Og så måske vil jeg slutte dagen af, når de andre var gået hjem, ikke? Med lige at sidde og kigge lidt på det der udkast til en politik omkring brugere, inddragelse og indflydelse for brugere i vores organisation. Jeg tror, det sidste projekt, som jeg blev en del af på min gamle arbejdsplads, som hedder MB-projektet, som handler om medarbejdere med brugererfaringer, der bliver ansat i psykiatrien, har formentlig været den største ergoterapeutiske succes, jeg har oplevet på et ledelsesplan. Og det handlede simpelthen om et projekt, hvor man tog borgere med psykiske sygdomme ind i et revalideringsforløb og gav dem et kompetenceudviklingsforløb, samtidig med, at de var på en arbejdsplads i praktik, eller de rent faktisk fik et flexjob eller et skolejob. Og hele den der proces med at få en socialpsykiatrisk organisation til at anerkende, at de borgere, vi rent faktisk leverer en ydelse til, og hjælper med at overkomme den psykiske sygdom, eller have et godt liv på trods af den psykiske sygdom, at de faktisk kunne komme ind i organisationen og blive ligestillet som professionelle medarbejdere som os andre. Det var jo en fantastisk ergoterapeutisk proces, fordi så skulle vi jo ind og kigge på, hvad er det for nogle ting hos os selv, i vores egen måde og holdninger, og kigge på psykisk sygdom på, og hvad er det for nogle forståelser og nogle holdninger i organisationen, nogle rammer, vi skal lave om på, for at inklusion det bliver muligt. Den ergoterapeutiske uddannelse den kan bruges i så mange sammenhænge, fordi det omdrejningspunktet det er så medmenneskeligt og så basalt, så det jo næsten gør ondt. Og samtidig så er det noget, vi alle sammen kan relateres til. Der er de processer, man gennemgår sammen med borgerne, de er genkendelige for de medarbejdere, der sidder i situationerne. Så det der med det er genkendeligt, og samtidig så er det en uddannelse, som er dynamisk, for den inddrager både noget affektivt og noget kognitivt og det fysiske i et samspil med omgivelserne. Og det gør det til en ekstremt dynamisk uddannelse.